Nu skal vi til at lave et løb med de robotter, vi har lavet. Løbet går ud på, at vi starter bag ved den lygtepæl, der er her. Så kører vi hele vejen op forbi den næste lygtepæl og bordet. Kører vi rundt, og så skal vi have den hele vejen tilbage igen, forbi lygtepælen. Den, der så kan gøre det på den hurtigste tid, har vundet. Og måden, vi får den til at køre op rundt om lygtepælen og tilbage igen, er ved hjælp af papirer. Vi har 4 papirer, og dem skal vi så lægge ud, tilbage bag pælen og ud og lægge et nyt stykke papir. Det første stykke, der må vi lægge et stykke af gangen og løbe rundt med et stykke. Og så det næste stykke, der må vi løbe med 2, og sidst der må vi løbe med 3. Og når vi så kommer tættere på her, så må vi bruge 2 og 1 papir. Det startede så godt. Splitsekund for 10, eller 2 papir, kunne jeg se. Ja, man må ikke tage tilbage væk, det må man godt. Men det går galt, det går bare ikke. Yes. Far, hvad gør du med det? Løbet her, det gik. Jeg synes, det gik rigtig godt. Vi fik den til. Den kørte ikke så meget af papirerne, og den fulgte. Vi kunne få den til at følge det hele vejen rundt. Ja, men var der nogle gode ting ved det her? Altså, var det noget, der var sjovt? Ja, jeg synes, det er sjovt. Altså, så får man pulsen lidt op, og det er hyggeligt at løbe frem og tilbage, og så får den der robot til at følge det. Var det noget, der ikke var så godt eller kedeligt, eller hvad var det? Jeg synes ikke, der var noget, der var kedeligt. Der bare, da vi kom tilbage igen, der begyndte robotten at løbe så for strøm, så vi glemte at putte nye batterier i. Ja, men stiller lige videre her.